Overordnet er undervisningen på det fri virkelig anderledes for andre gymnasier. Medbestemmelse, altså man ligesom selv kan få lov til at bestemme, hvad man gerne vil have om, og hvad man synes er spændende. Så man er på en eller anden måde automatisk bare mere interesseret, fordi man ligesom har valgt det selv. Vi har et meget trygt rum, hvor alle må snakke. Vi går meget op i demokratiet. Kan vi selv bestemme alt? Nej, vi er jo selvfølgelig underlagt nogle krav. På den ene side så er vi på det frie gymnasium ligesom alle andre gymnasieskoler. Det er de samme eksamener, eleverne skal op til. Der er en masse obligatoriske fag, der er lektier, skriftlige afleveringer, ligesom på alle andre skoler. På den anden side, så når man kigger nærmere på os, så er der også nogle afgørende kendetegn, der gør os særlige. For det første er vi en demokratisk skole. Vi har et skolemøde, der er den øverste myndighed, hvor alle har en stemme. Og så har vi også en meget lang tradition for at inddrage eleverne i planlægningen af den faglige undervisning. Jeg taler med eleverne om, hvad der skal ske i undervisningen. Det kan være forløb eller interesser, eller måden vi gør tingene på. Hvis der er en elev, der har en speciel interesse eller nysgerrighed for et emne, så kan man ligesom være med til at påvirke, hvad vi skal have om. Der kan vi ligesom lave et rum, hvor vi kan lytte på, hvad folk har lyst til. Det er rart selv at føle sig hørt på, og det er rart at blive klogere på andre. Alle gymnasieskoler arbejder med dannelse, det skal vi i gymnasiesektoren, og det er vi utrolig optaget af her på det frie gymnasium. Vi er interesseret i at lave nysgerrige elever, som tænker selv, og hos os der handler dannelse om indsigt, om at man skal vide noget, man skal kende til noget, man skal møde nogle verdener, man ikke vidste fandtes. Man skal have udsyn og vide noget om folk, der lever under andre forhold og andre betingelser, end man måske selv kender til. Og så er dannelsesbegrebet også knyttet til dialogen. Vi taler meget sammen her på stedet, fordi vi mener, at det er gennem samtalen, at dannelsen den masseres ind. Jeg oplever, at eleverne gerne vil være på den her skole og gerne vil lære noget. Og det betyder bare rigtig meget, fordi at, så har man også lyst til at lave noget undervisning, som er sjovt og spændende. Det frie gymnasium har jo en karakterfri hverdag, og det betyder, at jeg ikke tænker så meget over, at jeg skal finde ud af, hvor eleverne ligger, men at jeg skal prøve at hjælpe dem til at rykke sig fra der, hvor de er. Det er først et halvt år før man afslutter faget, at der kommer en egentlig karakter i spil. Og det skaber et læringsmiljø, hvor det bliver muligt at arbejde med dybdelæring og med motivation og interesse frem for præstation. Altså i stedet for karakterer, så får man jo en evaluering, hvilket personligt for mig giver mig meget mere end bare at få at vide et tal, fordi så får man at vide, hvad man kan gøre bedre. Jeg føler mig måske mindre stresset, og jeg har tidligere oplevet at være måske mere fokuseret på karakteren, end på hvad jeg egentlig havde lavet. Der er en ro til at lære en masse ting, før at karakteren kommer i spil. Og i den periode, jamen der er der fokus på, at man kan komme i dybden. Der bliver man ikke hele tiden bedømt i forhold til en forestilling om, hvor man ligger, men snarere, hvor man er på vej hen. Jeg kan helt sikkert mærke, at sådan, interessen ligger i, hvor jeg er på vej hen, og ikke hvor jeg er. Når man har en aflevering for, og man laver den og bruger meget tid på den, og man rent faktisk kan bruge den feedback til sin næste aflevering. Jeg føler, at jeg lærer noget, når der er et godt miljø til at lære, og det er der på det fri. Jeg synes bare, det er skide god undervisning. Jeg er meget, meget glad for det i hvert fald.